Hallo folkens, så velkommen til Mr. Forskings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forskning, og whoop fucking whoop, hvis jeg spiller noget Minecraft 1.9. Yes, siden sidst, der er der ikke sket så forfærdeligt meget, og så alligevel der er det. Jeg har valgt at lave lidt kisterum her, som vi sluttede lidt af på i sidste episode. Og det går ikke særlig godt med at holde liv, mest på grund af mad og alt sådan noget. Og min mobfarmer her, den gør det altså ikke specielt godt. Fordi at, jeg tror, at det er som der er nogen af jer, der skrev i kommentarerne, det er, at der er grotter herude, hvor de spawner, i stedet for at spawne derop. Så det er sådan lidt noget trials noget. Men det, som der ellers kører godt, det er dem her. Altså, det passer stort set sig selv. De her farms her. Og creepers. Det er også uheldigt. Hvorfor hørte jeg ikke, at han kom? Det var da virkelig irriteret over. Men nej, det som der skal ske nu, det er, at jeg skal reparere alt det her. Og jeg kan se, at jeg ligesom mistede en dør. Nej, jeg har to døre. Fede. Så det, der skal ske nu, det er, at jeg skal reparere det her. Og så skal vi ellers bare videre i dagens tekst. Bum, jeg fik hurtigt repareret det, og det ser jo rigtig fint ud. Jeg vælger lidt at vente med at aflive min køer, fordi jeg står virkelig og skal bruge noget mad lige nu. Det går altså ikke specielt godt med det her... projekt her med, at jeg skal holde mig i live. Ja, du er da helt ved mig. Og jamen, jeg havde jo håbet lidt på, at der var kommet nogle zombier her, fordi så kunne jeg da leve lidt på det der zombie-kode, selvom at det ikke lige er så optimalt. Det, der ellers er sket, det er, at jeg er ved at gøre klar herinde til at få lavet sådan en obsidian-væg her, som I kan se. Og så samtidig med, at der er så en obsidian-væg her hele vejen, den her vej, altså. Her. Så kommer der et hav af reoler med bøger i. Blandt andet derfor, jeg jo havde nogle køer og sugarcane herude, det var for at kunne lave bøger. Men i hvert fald reoler med bøger, og så en enchantment table, som jeg regner med, vi skal lave i dag. Så kommer det til at stå sådan cirka her, må det jo være. Sådan her. Her, cirka. Og så kommer den så til at skulle sluge alle de her bøger og bogstaver, som der bare flyver rundt. Og så regner jeg med at kunne lave nogle imba-ting, sådan pickaxe med fortune og alt sådan noget. Nogle svære med diamonds og så videre, sådan så vi kan overleve en lille smule bedre. Bummelum. Men det, der skal ske nu, det er, at jeg skal have styr på mit mad. Og derfor så bliver jeg sgu nok nødt til at slå en eller to køer ihjel. Fordi det er ikke særlig fedt, det her. At gå ikke og have noget. Så derfor så vil jeg have mig en god bøf. Derfor slår jeg ham der ihjel. Og slår ham der ihjel. Sådan der. Bum. Og det gav 3 steaks. Ja. Yeah. Det er vel okay. Og så er det ellers bare ind og lave dem. Og så er det ellers bare håb på, at det giver noget mad til at kunne komme videre i dagens tekst. Bum, så er der eddermame med aftensmad. Og nu fodrer vi ellers bare. Skal bare have noget her. Bum, giv mig noget liv. Ja tak, ja tak. Nej, men det der skal ske, det er, at jeg skal til at lave en lille obsidian her. Og så vidt jeg kan huske, så er det 4 af dem der. Jeg skal bruge en bog også. Nå, vi har i hvert fald noget læder, vi har noget papir, så det kunne måske godt lade sig gøre. Jeg skal bare bruge et enkelt stykke papir, tror jeg. Ja. Lad os se her, vi har 12 der, super. Jamen, lad os da komme i gang. Bum. Det giver 3 simpelthen. Fed. Men det er sådan set kun én, jeg skal bruge. Er det ikke sådan der, man laver dem? Nej, det var det ikke. Men så 3 papir, og så 1 læder, det kan ikke passe, kan det? Jo, det var det samme. Bum. Der kan man bare se, lave noget nyt hver dag. Jeg er virkelig skrald til at huske på de her opskrifter her. Men det er, så længe man prøver nogle forskellige ting, og det virker, så det er vel godt nok. I hvert fald, en enchantment table der. Bum. Jeg har godt nok kun 9 levels at kunne bruge lige nu. Og ikke nogen bøger eller bogreoler til at kunne lege videre med dem. Men det er jo ikke noget at gøre ved. I hvert fald, bum, vi sætter den der. Og så kan vi lige prøve at se, om vi kan lave et eller andet sjov her. FNC og FNC. Bare måske, så miner vi jo lidt hurtigere. Har vi ikke noget lapis? Det havde vi nemlig. Bum. Der er ikke 3, jeg skal bruge. Det tror jeg. I hvert fald, vi prøver. Her. Og her. Og her. Bum. Hvorfor den koster 1, og den koster? Det forstår jeg ikke. Nå, vi kan lige prøve at gøre sådan der i hvert fald. Og så hvis jeg bruger den der, for eksempel. Unbreaking og unbreaking. Det er simpelthen noget andet der.
Ja, rip, men det gider jeg altså ikke at spille levels på. Men i hvert fald, vi fik enchant lidt på en diamond pickaxe her. Der fik vi noget ekstra ind så. Fik også unbreaking 1 på. Sådan der. Lækkert. Lækkert. Så vigtigt. Så vigtigt. Bumlum. Men det, der sådan set er vigtigt lige nu, det er sådan set at få farmet til nogle bøger, synes jeg. Fordi jeg vil gerne have, at jeg kan få nogle vilde enchants. Og det ser lidt som noget vigtigt. Så få lavet nogle bøger, få farmet noget obsidian. Jeg har sat noget op nede ved lavakilden dernede. Så derfor så er det sådan lidt alfa omega, at vi får gang i den farm her. Og den går altså bare ikke særlig langsomt, eller den går bare ikke særlig stærkt lige nu. Den går ikke særlig langsomt, hvad snakker om. Den går ikke særlig stærkt lige nu. Og jeg havde godt nok håbet på, at den her givet lidt mere. Jeg så lige, at der faldt en edderkop ned, og den døde sådan med det samme. Men det kan jeg jo ikke rigtig bruge til noget. Vi har sådan en der. Men i hvert fald, nu har jeg i hvert fald tre her. Lad os prøve. Det skal vi have nu. Der, bum, tak. Er der en her også? Ja da. Sådan der, så har vi i hvert fald to stykker af dem. Det vil sige, at vi kan faktisk gå hen og hore nogle af dem her. Lækkert. Let's get it on. Sådan der. Og upti, så er der en lille kald. Sådan der. Så vigtigt, så vigtigt. Bum. Imens de så får lov til at stå og lege far, mor og børn for en kort stund, så går jeg altså herned. Og jeg har en spand med vand med. Og hvorfor det skal jeg vise jer? Fordi som der også en, der skrev, at det var da lige så nemt, i stedet for at lave en obsidian generator deroppe. Altså, det var ikke engang sådan en generator en slags, jo altså. Det var bare et sted, hvor jeg putte lave hen for at få noget vand. Så kunne man lige så godt bare bruge det hernede, og det har jeg sgu taget til mig. Og for en sikkerheds skyld, så har jeg lavet en endless vandkilde hernede i enden. Og så ellers bare hældt vand ud over her. Se her, for eksempel, der kan jeg bare tage hele tiden, uden at det har noget at sige. Men så det, der sådan er meningen, det er, at jeg gør sådan der. Bum. Og så er der altså obsidian alle steder. Stiller mig her. Og ja, så får jeg ellers bare farm stille og roligt. Selvfølgelig så tager det altså noget tid. Det er også derfor, jeg håbede lidt på nogle højere enchants, da jeg altså prøvede det her. Men mon ikke det kommer, når vi ligesom når lidt længere med de her bøger og alt sådan noget. Ja, det er flot. Og der døde jeg. Ja, der døde jeg så. Det var så også uheldigt. Bum, jeg tror, jeg mistede rigtig meget der, fordi jeg havde et stykke kød på mig, det var sådan lidt meget værd for mig faktisk. Og så havde jeg min diamond pickaxe, som jeg lige havde enchantet og var super glad for. Og jeg er da godt nok træt af, at de bare spawner alle steder inde i min mobfarm. Det er jeg godt nok irriteret over. Det er lige før, jeg burde tage rundt og så se, om der er nogle huler, hvor de spawner i. Fordi det er virkelig træls, at det ikke er i min, de spawner. Men ja, nu må vi se. Jeg håber i hvert fald på, at jeg kan komme hen til mine ting. Eventuelt få dræbt den der zombie der. Det var da godt nok. Nej, hvor er jeg godt nok træt af, den lige var der. Okay, jeg kan da i hvert fald komme hen her. Den er der endnu. Sådan der. Bum. Det ser ud til, at det, der er noget værd, det er her. Lad os prøve at se. Har jeg kød? Der. Min hjelm er væk godt nok, men jeg har nogle flotte sko. Det har jeg. Men så er det så lige gået op for mig, at jeg mistede alt det obsidian, jeg havde på mig. Det var sådan lidt douchebag, synes jeg. Men ja. Jo. Det kan ikke være lige godt hver gang. Sådan der. Jeg fik lavet en 9-10 stykker. Det var sådan set fed nok. Og jeg tror bare, vi lader det være her, og så vender tilbage sådan senere hen. Også når jeg bare render off-cam alligevel og laver absolut ingenting. Så kan jeg lige så godt gå ned og lave det, fordi det tager virkelig lang tid for mig at hakke i det med den her pickaxe her. Så den skal vi lige have gjort en lille smule bedre. Bummelum, så tager vi det 9 her, det vil sige, at vi har 18. Det vil sige, at vi kunne faktisk godt begynde at fylde lidt ud her. Sådan så I kan se en mening med galskaben, havde jeg nær sagt. Lad os lige prøve at se her. Sådan der, så kan I se her, at det her, det kommer væggen simpelthen til at bestå af hele vejen rundt, og så også loftet heroppe. Det kommer også til at bestå af obsidian, så det bliver sådan nok også gulvet faktisk. Så derfor, så har jeg sådan lidt meget imod at skulle bruge så langsom en hakke, som jeg har her. Men ja, nu må vi se, hvad det bliver til. Hallo? Står her? Jeg stod 40 år væk fra dig.
Hvad skal der ske? Ej, hvor er det klamt, det der. Nå, jeg har åbenbart mistet min hoe, ser det ud til. Nå, den var der. Så den tager vi lige med ud, og så får jeg lige omplantet her, fordi det der, det var da godt nok bare bullshit. Okay, sådan der, så har vi simpelthen fået lagt noget mere, hvad hedder det, dirt ned også, fordi så kan vi lige så godt bare give en gas her med at få plantet, fordi der er sgu plads til det alligevel, og der er jo vand nok og alt sådan noget. Så det der klatfarmeri der, det gider vi sgu ikke mere. Det gør vi sgu ikke. Så derfor gør vi sådan der, bum. Og så får vi ellers bare plantet de 9 her, og så må vi ellers bare vente på, at det bliver vokset op stille og roligt. Redde farmen her også. Ja, det kan vi så ikke redde mere. Jo. Det var virkelig også uheldigt, at den creeper lige skulle komme der og så springe der. Det er sådan lidt. Det er sådan lidt nederen faktor, faktisk. Faktisk rimelig meget. Men nej. Det vil fandme, at vi kommer op på. Det er sådan set fedt nok. Iron Farm, det tror jeg lige, jeg sætter lidt på standby, fordi jeg vil sgu gerne have sådan, så jeg kunne lave nogle fede ting. Eventuelt også få lavet en anvil. Jeg tror, at vi skal have lavet en anvil, og den tror jeg, vi skal have sat herude et eller andet sted. Måske her, tænker jeg lidt. Fordi vi kommer alligevel ikke til at gå rundt her alligevel, tror jeg. Det gør vi faktisk, fordi det er det eneste sted, vi kan gå rundt. Hvis det er, at den her den mirakuløs skulle begynde at virke, så der kan vi nok ikke sætte den. Vi kan prøve at sætte den lige sådan her ved siden af. Det var måske en god idé. Så det, vi skal bruge, det er jern. Vi tager bare alle sammen, og så skal vi bruge, tror det er 3 af dem her. Sådan der. Og der. Nå, okay, det var ikke... Nej, det er rigtigt, ja. Det er jo en af de dyre, ja. Der var det sådan der. Bum. Så ser vi 1, 2, 3. Kæft, hvor er den dyre, mand. Der. Der. Sådan der. Bum, så har vi en anvil. Og så kan vi nemlig reparere vores ting. Vi kan sætte ting sammen og... Det er lidt uheldigt, det der. Bommeldo. Og her afslutningsvis, så vil jeg sige, nok et af de hyppigste spørgsmål, jeg får på dem her, det er, hvad for en texture pack jeg kører med. Som I kan se lige nu, så kører jeg ikke med nogen texture pack, for jeg ikke rigtig lige fået taget mig sammen til at finde en texture pack, eller en fadeful, der er optimeret med 1,9. Og det er bare mig, der slacker. Så er det også derfor, jeg kan faktisk godt lide sådan, lige at spille standard en gang imellem. Men når det er sådan, jeg skifter texture pack, så bliver det nok noget fateful, fordi jeg er virkelig glad for den her standardisering, og så gør den HD. Det, jeg elsker den idé. Men jeg tror ikke, der sker så meget lige nu. Altså, jeg har lige været nede i et hul her med at have problemer med at få mad og alle sådan nogle ting her. Min mobfarm, jeg har brugt tid på, som der ikke virker, men det er virkelig irriterende. Jeg tror, at i næste episode, der skal vi prøve at se, om vi kan kravle lidt op af, finde nogle huler omkring, få lyst dem op, så jeg skal have skaffet noget kul. Få lyst dem op, og så håbe på, at det kunne benefit min lille mobspawner her. Jeg håber det i hvert fald, for jeg elsker den her idé med, at den er herinde. Det må jeg ærligt indrømme. Men i hvert fald, du skal have tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, du ser med næste gang. Indtil næste gang, folkens. Hej, hej.